sket meget. For det første, så tak fordi I kom og vil fejre os. Ja. Og vores lille datter her i dag, som der er blevet døbt. Hun er jo blevet afgivet, fordi vi vidste jo ikke, hvad resultatet det blev, i det vi, med alt det vi var igennem den seneste år. Så der har været en rigtig lang vej for at stå her, hvor vi står nu. Så som far for vores børn og mand for min skønne kone, der står her på siden af, så vil jeg gerne lige sige et par ord omkring, hvad vi har været igennem. Og ja, først, der troede vi jo ikke på, at vi kunne få børn. I det, at jeg gang på gang havde prøvet, eller vi havde prøvet, men der ikke var kommet noget. Så faktisk den dag, hvor vi fik rigtig bekræftet, at Nadia var på vej, der havde jeg faktisk en tid nede ved lægen for at få tjekket, om det var i orden. Så det blev jeg nødt til at aflyse. Så lægen, kan jeg huske, sagde, jamen hvorfor aflyser du? Fordi min kone er gravid, og så det er jo lykkes. Jamen så behøver vi jo ikke mere. Men derefter, der fik kommunen jo nys om, at vi ventede lille Nadia. Og så var der en lang vej, fordi de så meget stor bekymring om vi kunne varetage den her opgave. Så først, der kom der en FQ, som de kalder det så pænt, en forældrekompetenceundersøgelse, hvor der var en psykolog indover og skulle gøre en masse for at se efter, om vi kunne. Derefter, eller imens det her det så var os, jamen, så var der jo en helhedsundersøgelse, der også skulle foregå. Men begge af dem her 2 test, de viste jo, at vi godt kunne, bare med lidt støtte. Men socialrådgiveren vil ikke give op, så derfor kom vi ned til møde med socialrådgiver og hendes leder, som der ikke mente, at vi kunne varetage den her opgave. Så enten så skulle vi gå med til det frivillige, ellers så var det tvangsanbringelse efter fødslen. Men vi var jo ikke enige i deres vurdering, og vi havde kæmpet en kamp uden lige. Og det var en måned før, at vi skulle have hende her, at de kom frem til det. Så jeg gik til en advokat, spurgte ham efter, hvor står vi bedst. Det var at ikke være enige med dem, fordi så skulle de jo igennem børn og ungeudvalg. Da vi så kom ned, sagde jeg til dem, at vi var ikke enige med deres vurdering. Så kunne de ikke gå videre med det, fordi de havde ikke nok til børn og ungeudvalg. Så vi fik jo tilbud om at tage op på Vædderborg, for at så få den her store chance for at kunne beholde hende og vise, hvad vi godt kunne. Så dagen efter hende her, hun blev født, den 2.6. kl. 20:14. Der var lige gået 1,5 dag, hvor Tanja hun havde været. Men den blev taget om morgenen, men hun blev jo først ud om aftenen. Så og den 2.6. var så også min farmors fødselsdag, så det var dejligt, at hun kom der, fordi hvis det var dagen efter, så var det dødsdag for hende. Så. Men dagen efter kom vi op på Vædderborg. Og de første 3 uger af den tid deroppe, jamen, der kunne jeg ikke rigtig finde ro. Jeg skulle lave noget hele tiden, og det ved jeg også, at Malene, som der sidder hernede, hun ved,
Jeg gik ud og vaskede op, lige snart der var noget, og jeg gjorde alt muligt, bare for at få restløsheden væk. Men derefter så begyndte jeg med at få roen, og det gik jo fint nok, men vi vidste bare ikke, i de første 2 måneder vidste vi ikke, hvad var der op og ned på det hele. Vi vidste jo ikke, om hun kom med hjem, eller om hun skulle blive der, og vi tog hjem, og hvad der skulle ske med os bagefter. Men på min fødselsdag, den 5. i 8. der kom vi ind til en lille samtale med personalet, som der så kunne sige til os, at deres anbefaling, det var, at vi skulle hjem med Nadia. Plus, at vi fik dagen hjem på overnatning. Så det var bare den allerbedste gave at få til min fødselsdag. Så vi var sammen, alle dem vi nu kunne blive sammen med, men også at få den gave og få at vide, at vi kunne komme hjem alle sammen. Personalet deroppe, de var jo nogen, der gerne ville os det godt, de fleste af dem. Men det var så på hver deres måde. Nogle måder kunne vi så ikke lide på, men andre måder, det kunne vi så også rigtig godt lide. Og specielt hende, der så var her i dag, hende med en lille klap for øjet, hun var en af dem, vi kom rigtig tæt på. Og der hjalp os rigtig meget til at kunne få Nadia med hjem. Det skulle godt. Men altså, det bedste, der er sket for os, mens vi var deroppe, det var, at vi mødte Malene, hendes mand og børnene. Hun var der både i de svære tider og i de gode tider. Vi kunne snakke om alt. Det var så godt. Den sidste dag, vi var deroppe til vores afskedsmiddag, vi havde et kort med et billede, hvor der stod, og Malene ville få fader til Nadia. Og selvfølgelig vil jeg da det. Det koster 2 for os alle sammen. Men den sidste måned, efter vi fik det at vide, der kom vi over en lejlighed, hvor vi så skulle selv stå for alt. Lige fra, var det da jeg selv lavede mad, som vi egentlig er vant til derhjemme, men sådan de også kunne se, at vi både kunne varetage Nadia, men også kunne stå for det huslige derhjemme. Og så fik vi jo lavet afskedsmiddag. Men det var så dagen 2 dage før vi skulle hjem, og så dagen før, og så tog vi hjem om søndagen. Og mandagen for os, der stillede kommunen ud ved os igen. Og var der hver dag, undtagen i weekenden, i 3 uger. Så er de jo sat ned til, hvor de så var der 3 dage i ugen. Og så nu, der er vi så nede på 2 dage i ugen, hvor det så er sundhedsplejerske den ene dag, og de andre den anden dag. Så vi er så lykkelige over, at vi kom hjem med hende, og vi er kommet så langt, som vi er nu. Så, men vi kunne ikke klare det her, undtagen at min familie var ude og kigge til dyrene, passe huset, og var oppe ved os nogle gange, og kunne altid ringe til dem, hvis der var noget. Tanjas familie var der også. Vi kunne altid ringe til dem, hvis der var noget.
kollegaer, og de var der også. Så vi kunne ikke nå så langt, uden at de er i volder. Kasper, Daniel og Anja. Det har også været en svær tid for jer. Lige pludselig, så kom vi jo ikke hjem, som vi plejer. Alt det var undermalt, fordi vi var deroppe. Vi må kun komme på besøg. Sommerferien kunne vi heller ikke holde noget af, fordi det var helt sommerferien, der røg. Men I er så seje. Vi er så gode. Vi skal nok klare det sidste her sammen også, så I kan komme hjem, som vi plejer. Og for 4,5 måneder siden, troede vi ikke, vi kunne stå her, og som vi gør nu. Men vi er rigtig glade for, at vi kunne stå her, som vi gør, og have alle børn hjemme, og have alle jer samlet, som vi har i dag. Så lad os hæve glasset, og skål for Nadia, og for alle sammen, for vi kan stå her, som vi gør i dag. Nu har jeg en glas. Det kan du da. Det er bare sødt af dig, skat. Længe leve Nadia og alle os, som der er samlet i dag. Skål. Skål. Og så skal vi skåle for de andre unger, de har været mega seje den her tid. Skål for alle os unger. Skål. Kasper. Skål. Tusind tak. Det går hjemme over at have familiekrav. Jeg tror, jeg er men det er lettere end fandt ind over. Har du pakket skiver? Hvad? Har du pakket skiver? Den er derhjemme. Jeg håber på, at du kommer med bagefter. Vi er børn, der lige tager hjem kl. 4. Det hele. Så er det bare lige på. Der. Ja. Der.